vorhin Bent. Jeg har trækket i fingrene efter at stå her to timer. Men nu, der tager man bare fat for oven, og så... Når vi er hernede der om lørdagen, altså, det tager de der par timer. Og så har vi sådan lidt forskelligt ude, der skal laves fysisk ude med flåden. Det er stadigvæk... Altså, det er ikke et færdigt arrangement. Ja. Hvad er jeres planer så med, altså, jeg hørte, at I har set nogle midler og noget til at lave? Vi har tilsavn om 250.000. Ja. Og planen er, at vi skal have bygget faktisk ligesom en bådebro, som er 6x6 meter, som står på bilen. Mm. Vores muslinger stammer fra Lillebælt, og det vi står med i øjeblikket, det er muslinger fra i år. Muslingerne har gydet tidligere i sommer, og larverne har svømmet rundt og sat sig fast forskellige steder. Vi har plukket en masse af muslingeynglen fra en platform i Lillebælt, hvor muslingerne har sat sig fast i løbet af sommeren. Og det vi gør nu er at hælde dem i strømper. Vi kalder dem strømper. Lange hule net. Og så hænger vi dem ud, så de hænger frit i vandet hele vinteren og gror. Vores muslinger kommer ikke i nærheden af havbunden, så der er ikke salt i dem, eller salt i dem, der er ikke sand i dem. De er lige til næste år at tage og spise. De vokser meget i Lillebælt. De kan vokse en millimeter eller to om ugen. Og det vil sige, at vores små muslinger, som ikke er så store, vil have spisestørrelse en gang til foråret. Når vi plukker dem fra den platform ude i vandet, så får vi dem selvfølgelig i alle størrelser. Så noget af det første, vi gør, det er at sortere dem efter størrelse. Der har vi konstrueret nogle sier, hvor hullerne i sien, afstanden mellem trammerne i sien, svarer til størrelsen på hullerne i de strømper, vi køber, som muslingerne skal vokse i. Og det er derfor, vi skal sige dem, for at muslingerne har plads til at kravle ud af strømpen og sætte sig. Når vi hælder dem i strømper, så pakker vi dem forholdsvis tæt. Og man kan se de lyse tråde i strømpen. Det er nogle bomuldstråde, der går til i løbet af nogle uger. Og så er der plads til, at muslingerne kan kravle ud, og så sætter de sig uden på strømpen. Og de er i stand til at arrangere sig, så der kommer vand og mad til dem alle sammen, når de hænger der. Og så vokser de. Og så kan vi tage dem næste forår. Så vi har nogle weekender, hvor vi er meget aktive, såsom den her weekend. Og så har vi andre weekender, hvor vi egentlig bare tager nogle strømper op og gør muslingerne klar til udlevering til medlemmerne. Og der har vi god tid, så der kan vi sætte os ned, og så får vi muslinger, når vi er færdige med at arbejde. Og foreningen blev startet med den grundlæggende generalforsamling dagen før Danmark blev lukket ned. Så vi har haft en langsom start. Men vi er trods alt nået op på 82 husstande som medlemmer. Og vores medlemmer kan hente alle de muslinger, de overhovedet kan spise. Og vi betaler ikke andet end vores årskontingent. Og så vil vi selvfølgelig meget gerne se medlemmerne til nogle af vores arrangementer med og arbejde med muslingerne, fordi der er noget socialt i det også, at vi lærer hinanden at kende. Det vi ser her, det er Kim, der er ved at sortere de muslinger, vi har taget fra flåden, som jo så kom i flere størrelser. De er blevet skilt ad, sådan så de kan gå igennem vores rest hernede og blive sorteret efter størrelse. Og dem, der ikke går igennem resten, er klar til en størrelse strømper, og dem Kim får igennem, skal i en anden størrelse strømper. Og som Kim lige sagde, det er faktisk meget rart at stå hernede, vejret er til det.
og det er til at komme til at lave noget. Ja, det er jo fint. Man skal yde, før man kan nyde. Ja. Det er fint, ja. Og hvis vi deler som arbejdet, så her er Gud. Jamen, så får vi jo hurtigt lavet nogle kilo. Så. Oh. Men de er skrøbelige. De er mere skrøbelige, end jeg egentlig havde troet. Ja, altså de er tyndskallede. Ja, lige præcis. Du må ikke passe på, så. Så kan man godt mase dem. Ja. Jeg er sådan rimelig tålmodig med det. Ja. Og du ved godt, at man kan se forskel på, om muslinger er han og hunde? Nej. Det er farven. Det er farven. Hvad vil det sige? De lyse er hunde? De lyse er enten han eller hunde. Okay. Jeg har glemt det. Okay. Ja, okay. Men det er, det er farven, man kan se det på. Men de forsvinder der farven, når de bliver ældre. Det synes jeg ikke. Altså, så når du lukker muslingen op, så er der farve. Ja, det er og så kan du se det. Helt gule og ja. Og mere orange. Ja. Ja. Men de smager ens. Ja, ja, ja. Så det er bare farven, mere sjovt at vide, at man kan se forskellen. Ja, det vidste jeg ikke. Nej. Så. Jeg vil jo heller ikke ordentligt, når du kommer på tallerkenen, så er det jo egentlig, hvor vi har det nyt, mens de er varme. Ja. Behøver man ikke at undersøge så meget? Jeg fik dem på færgen hjemme i torsdags. Både varme og kolde. Ja. Jeg synes godt nok, kolde var en sjov ting, men de varme var okay. De var fuldstændig. Vi konstaterede her i sommer, at muslinger er vældig gode at ryge. Jeg har fået røde muslinger før, men jeg synes ikke, det var nogen stor delikatesse. Nå. Men når man selv ryger dem, og så tager dem direkte fra røgovnen. Så de er lune. Ja. Så er det slik. No. No. Og vi har en røgovn, hvis man vil prøve. Man skal bare melde, at man gerne vil låne den. No. Der er ikke så mange, der... Der ryger dem, eller hvad? Nej, men jeg tror, der bliver flere nu, hvor vi har fået taget hul på det. Ja. Det her, det er så en bindel, som vi hængte ud sidste år. Og først så troede vi ikke, der var noget på, fordi der var bare noget mudder på den. Men i løbet af vinteren og her i løbet af sommeren har det nu udviklet sig til sådan en fin klump muslinger, som faktisk er klar til at spise. Og så er der lidt silkevinst her med noget tang. Og det er sukkertang, som vi nu ikke har tilladelse til at dyrke, men det kommer af sig selv, så det går nok. Og det kan man så bare tage og spise, og man kan bruge det i sin mad. Smager fantastisk. Har et godt biv. Hvis man blancerer det her brune noget, så bliver det lysegrønt. Og så pynter det fint ovenpå et stykke smørbrød, eller på noget pasta, eller i en suppe. Så det er faktisk dejligt. Og det har vi lavet sådan, at vi samler det sammen og hænger det ud på nogle snore her, så kan vores medlemmer komme og hente tang. Så det skal man sådan lidt prøve med, fordi det er jo, vi er ikke så kendt med i vores køkken endnu. Men lige stille, så ser det ud til, at folk kommer i gang med at bruge af det. Og nu er vi så i gang med at skal fylde flåden op med vintersælen, som skal gro hen over vinteren, og så begynde at blive stort hen først på sommeren til næste år. Og der skal vi gerne have gjort 60 strømper klar, så vi har en godt 100 meter, der kan gro her i vinter. Og så til foråret, så skal vi så have fyldt op igen, efterhånden som der bliver plads, og vi får spist de der 2 tons muslinger, vi har derude endnu. Og så er der mad til hele næste år. Eksempler på vores strømper i 3 størrelser med forskellige størrelser huller. Når man ser dem op mod den hvide baggrund, så kan man se, at der er forskel i afstanden mellem de sorte tråde. Og når strømperne er hængende i vandet et stykke tid, så rådner de hvide tråde. Så i den her brugte strømpe kan man se, det er alle de hvide tråde er rådnet væk, så muslingerne har kunne kravle ud og sætte sig. Og det vil så sige, når vi hiver den op, så sidder de udenpå, så den bliver sådan helt krummet sammen. Hvis jeg kommer hjem efter en arbejdslørdag, og jeg bare trænger til at smide fødderne op, så det bedste, jeg kan gøre ved muslingerne, det er lige at rense dem og hælde dem i en gryde med kogende rosévin, så de bare bliver dampet og åbner sig. Og så spiser jeg dem, som de er.
Måske med et stykke brød til. Hvis jeg skal have gæster, så plejer jeg at tage lidt fennikel, blegeselleri og gulerod og hakke det fint og svits det. Og så lidt marlipræt til at give smag. Jeg svitser det i smør og olivenolie. Og så lidt marlipræt til at give smag. Og så piskefløde for at gøre det lidt tyndere. Og mens det så står og trækker, så tykner det, og så fortønder jeg det igen med rosé. Når grøntsagerne er færdige, så laver jeg igen muslingerne, bare damper dem i rosé, piller dem ud af skallerne og putter dem ned i grøntsagerne. Og afhængig af, hvor meget rosé der kommer i, så kan det blive serveret som en suppe, eller det kan blive serveret som en lille stuvning. I det hele taget så er fennikel godt til muslinger og østers. Det kommer til at blive brugt på mus. Ligger der en der, der er en